de søde Surprisimals med et nyt dyr i hver bold. Så mange forskellige søde bamser. Surprisimals er de sødeste små bløde bamsedyr. Måske kan du finde den super sjældne Surprisimal. Nu kan du få både mor og baby i en og samme Surprisimal. De er super sjove at samle på. Fås i butikkerne online.